Og ég dagkalas, ikke også, så i den gider jeg ikke, hvad der har det flak, du kan spørge. Jeg smager lige bestandig, eller? Du har den første dag, må du lidt kuk mere. Din må du lidt bakpuja. Jeg må du lidt sovt. Din må du lidt sikker. Hun er 25 år, men lidt af mig af. Du er på en 5, men lidt af Ueli. Hun er en ære. Hvad det giver sig, han du når de tror, hvad stand gælder ved makar for det ikke er. Og det er også så. Han har givet bakpuja, bajufur, workshop. En dan er en mal lidt af sop. Nå, det er kun for det laste kære. Vi er sammen så. Nå, det er kære. Jeg har min sjov, bare du vil have min sjov, bare du. Det er jo ikke sjov. Din malis, man er lidt af sikker. Hun er fejt for en simantag, man er lidt af mjalk. Ja, du har på en 12,5 mal lidt af uali. En en øjer. Nå, det kan klits. Sådan klits. Jeg har min sjov, men jeg har min sjov. Bare i fug. Nakket sammen klits. Nou, ik heb het laten staan voor ongeveer 30 minuten. Ja.
Ik ben ook klaar in dienst over de dag mee te laten staan. Dan laat ik het in de pan, in de pofool in de pan. De olie is klaar in de pan. Kook die een pakje. Laat ik een lepelvol in gooien. Zoal ik een product en laat ik het bedienen met kaas. Nou, wat ik hem lekker eet. Bijna lekker.